TV-sejl. Jeg er Zaid, og jeg er Mohammed. Og vi er reporter i TV-sejl. Vi ses senere. Velkommen til TV-sejl. Vi er instruktør, og vi har taget alt det, du ser på TV-sejl. Ja, mit navn er Ali, og jeg hedder Yusuf. Og vi ser jer igen. Kan du lide fodbold? Ja. Det er en god sport at kigge på, og det er også en fed sport at selv at spille. Ja, jeg kan godt lide at spille fodbold mest. Hvorfor kan du lide at spille fodbold? Jeg synes, det er sjovt, og det er holdsport, og det er godt at få pulsen op. Og Jeg synes, det er spændende. Sjovt. Det er meget kanonfuldt. Spiller du fodbold? Hvad kan du lide ved fodbold? Jeg har gjort det engang, da jeg var på jeres alder, men jeg gør det ikke mere. Fordi det er meget spændende. Hvad er dit? Følge sin karriere. Gør den bedre. Ja, da jeg var en lille knægt, men det er mange år siden. Kunne du lide din klub? Ja, det var meget sjovt. Hvad kunne du lide ved den? Det var nogle gode kammerater, man fik, og det var en sjov måde at være ude og bevæge sig på. Så var det altid fedt, når man fik scoret et mål. jeg har spillet i VIF. Hvad kunne du lide ved dit fodboldhold? Med mit fodboldhold? Ja, hvad kunne du lide? Altså, det er et stykke tid siden, men jeg kunne godt lide sammenholdet. Hvad synes du om fodboldbanerne i Nordvest? De svinger lidt i kvalitet. Der kunne godt være nogle flere, synes jeg. Slakket. Jeg synes, de skal være større. Altså, nogle af dem, de var korrekt, men nogle af dem, de er også bare slakket. Jeg er reporter for TV-sejl. Det er Zaid Jawad her. Og Mohammed Mansour. Vi ses senere. Hej, jeg er instruktør på TV-sejl. Håber, I har det sjovt.